LB Move. Først så vil jeg godt lige sige tillykke med din nye elcykel. Jeg vil godt lige lave en brugsanvisning til dig, så jeg vil anbefale dig, at du lige lytter rigtig godt efter. Det første du skal gøre, når du har fået sådan en ny Kalkhoff e-mils hjemme, så tager du din faktura, og så tjekker du lige stilnummeret. Om det er identisk med det står herom, fordi tro mig, mennesker de kan godt lave fejl. Så nu kan du lige kontrollere en gang. Derefter så vil jeg anbefale dig, det behøver ikke at være den første dag, men i hvert fald inden for det første stykke tid, inden for den første måneds tid eller sådan noget, at du tager din oplader. Så skal jeg også lige demonstrere, hvordan man bruger en oplader samtidig. Den følger jo med, når du køber sådan en cykel. Stikket putter du her i. Og så først, så tager du den her, du kigger lige, at det ikke er nogle spåner eller andet, den skal jo være ren. Og så kigger du herom på venstre side, ned i bunden her, der sætter du din oplader til. Og derefter, så sætter du den i stikkontakt. Men inden for den første måneds tid, så tager opladet på den i 24 timer. Så vækker du alle celler i batteriet. Hvis du ikke har mulighed for at lade på cyklen, når den står, så har du en nøgle her. Og for at få den ud, så skal du lige låse cyklen først. Så har du din nøgle, fordi det er den samme nøgle, som du bruger til batteriet. Den putter du ind herom. Sådan der. Åbner, og så kan du tage batteriet ud. Og der sætter du opladeren til der. Når du nu har batteriet af, så prøv lige at tjekke. Det står jo her, at det batteri du har købt, de findes jo i forskellige størrelser. Så tjek lige, at det er det rigtige størrelse batteri du har fået med. Når du sætter batteriet i igen, producenten siger, at den kan godt stå i regnvejr. Vi anbefaler det ikke. Vi vil nu lige lægge lidt eller andet over. Og om vinteren, når den står i noget koldt skue og noget, så kan man godt give det lidt, silikonspray der. Og ellers, når du sætter dit batteri i, det er vigtigt, at når du nu har taget nøglen ud her, det sad jo ikke fast, så klik, det er vigtigt, nu sidder det fast. Så fik vi styr på det. Inden du skal ud i cyklen, så vil jeg anbefale dig, at du får din cykel rigtig indstillet. Og jeg har sådan en nøgle her, og den er jo med 3 numre på. Men ellers normalt er nogle brækord, der skal du bruge her 4, 5 og 6. Det første du kan gøre, det er jo din sadel. Den løsner du bare her. Der er en affjering i den her sadel her, så hvis du vil have affjeringen hårdere eller blødere, så kan du stille den ved at dreje med din umbraco herinde. Den er så lidt større end den jeg har her. Men det kan altså være. Så får du højden, og der har vi jo anbefalet det, når du har din pedal ned i bunden, så må du ikke have helt strækt ben, så skal du have let bøjet ben, vi siger cirka 35 grader. Når du nu skruer den fast igen, så skal den ikke stå skæv, ikke også? Den skal stå lige. Når du har højden der, det kan også godt være, at du vil have den tiltet lidt op, eller tiltet lidt ned. Så de her skruer hernede, dem skal du løsne, og så kan du rykke hele beslaget, og så kan du ændre på det. Så siger vi, at vi har fået sadlet højden på plads, og vi har fået det stillet lige ind her, og fået det blødgjort, som du nu ønsker. Så kommer vi hen til cockpit. Nogle de vil sidde højere, og nogle vil sidde lavere. Der løsner man den her ned, og den skal løsnes rigtig meget, så du kan få styret opad. Her om der sidder 4 skruer, dem løsner du også lige, så kan du dreje på styret. Så du kan både få det længere op, og du kan dreje på det. Og dem her, når du spænder dem igen, så spænder du dem på kryds. Det er bedst at spænde dem med moment, og her der siger den altså 5 Nm. Cockpit her, din håndtag, de er jo ergonomiske. Der sidder nogle brækord der, og så kan du dreje dem hen, så du kommer til at få det her stykke her til at hvile ned i din håndflade. Det samme med bremserne. Det skal være sådan, at du lige kan få 2 fingre på bremserne. Det skal også være naturligt for dig. Og der sidder en skrue dernede i bunden, du løsner for at ændre på dit bremsegreb. Så kommer vi så langt. Computeren, den tænder du ved lige at holde knappen inde heroppe 3-4 sekunder. Når du holder plusknappen inde, så tænder du lyset. Og holder du plusknappen inde igen, så slukker du lyset. Jeg anbefaler, at man altid kører med lys på. Den har en walk-assist. Du trykker en gang for neden der, og så umiddelbart efter heroppe. Den skal være i en assist, når du gør det. Og jeg vil også anbefale, at du har låst cyklen op, inden du gør det. Så, få den op i en vilkårlig assist. Tryk hernede, og så op på plus.
så kører den. Du kan se her, der er en minus og en plus knap. Så hvis du trykker plus en gang, så kommer du i Eco, en gang til tur, en gang til sport. Nu har du fået hjemmevæg, for nu er den helt op i turbo. Og det står herude samtidig, så kan du se, hvor mange kilometer du har tilbage. Det er noget, der kan ændre sig hele tiden. Det måler den ud på en algoritme, alt efter hvor kopieret det er osv. Hvis du holder minus inden, så kommer du ind i menuen. Når du lige holder den inde i nogle sekunder, så kan du se, det er triptælleren. Holder du den inde i nogle sekunder igen, så går den over og viser totaldistancen. Vil du slette tælleren, så trykker du på plus og minus samtidig. Så er det lidt om vedligehold, og det er også vigtigt. Med batteriet, det skal vi tage indenfor, når det er for koldt. Så er det kæden, og kæden den anbefaler vi, at du smører den med en syrefri olie. Det findes faktisk noget specielt til elcykler. Hold den her nede, giv den en tur hele vejen rundt, pres det ind i kæden derinde i ledene, den skal have olie, og så tør det lige af med en klud bagefter. Så har jeg taget en silikonspray med, og den bruger jeg til 2 ting. Du må aldrig begynde at smøre din forgaffel med noget olie eller noget, fordi så blander du med olie hernede i, og så har vi balladen. Giv den lidt silikonspray. Det samme silikonspray, det kan du bruge til kontakten her, når du har batteriet af ned i bunden her. Så det er også en god ting. Og så ikke for at lave for meget reklame, men man kan tilkøbe en kog, og hvis du gør det, uanset hvor du køber den, så skal du ikke have den nye 2.0, du skal bare have den, der hedder Ragtime Snappet Adapter. Den skruer man på sin koge. Det skal selvfølgelig passe sammen, afstanden her i kogen, og så med adapteren. Fordi så kan du bare klikke den af og på igen. Det sidste jeg vil sige, det er vigtigt, at man kører med det rigtige dæktryk. Og der var en minimum på. Nu skal du hjælpe mig, Jimmy. Hvad var minimum og maksimum? Fra 2,8 til 4,5. Fra 2,8 til 4,5. Så hvis man ikke er meget overvægtig, så vil jeg sige, at hold den tættere på 2,8. Er du en voksen person, en voksen rytter med meget bagage på, så kan du gå lidt op, men ikke op i maksimum. Det ødelægger bare din komfort. Du har jo dæmper på, som også giver komfort, og du kan godt låse den her. Så har du ikke noget affjering i. Har du en åben her, så har du affjering i. Jeg anbefaler, at man altid kører med dæmperen åben. Det giver mere komfort, men det giver også mere sikkerhed. En sidste ting, jeg vil anbefale dig, det er, at du overholder din service. Det første service, det koster penge, men så bliver det også lavet ordentligt, og det er allerede efter 2 måneder. Derefter så er det kontinuerlig service hver 8. måned. Jeg tror bare, jeg har til at sige til dig, jeg fik ikke sagt, når du har bar i, du vil køre med de rigtige bar. Der findes fodpumper, så du kan se, hvor mange bar du har i. Det giver mere komfort, når du kører med det rigtige dæktryk. Du kører længere på batteriet, og du slider ikke forkert på din dæk. Tilbage har jeg bare at sige rigtig god fornøjelse med din elcykel. Hvis du har brug for hjælp, så er det noget, der hedder Dannybikes, og vi ligger i Rødekro.